Autocamperen, som jeg tester på den her tur, det er en Knaus Sky TI 650 MEG. Det er altså en 6,5 meter vogn, og den har plads til 4 personer. I hvert fald er der plads til 4 personer med sikkerhedsseler. Der er 2 heroppe i førerhuset, og så er der også sikkerhedsseler til 2 personer her i sædegruppen. Men jeg vil sige, at den er helt ideelt til 2 personer. Så kan man selvfølgelig tage børnebørn eller børn med på tur, men det er til 2 personer, den er helt ideel. Hen i bagenden af autocamperen, der er der enkelt senge. Men det kan også laves sådan, at der kan sove et barn imellem de 2 enkelt senge, eller 2 små børn, men så ligger man altså meget tæt. Sengene de er højt hævet, og det er det for, at man får den her store garage under sengene. Det er også under sengene, at man har garderobeskabet, og det er en rigtig smart løsning, hvor du kan hænge skjorter og korte jakker. I midten af autocamperen der er der så køkken og badeværelse og toilet, og det er meget småt, men det vil det være i en autocamper af den her størrelse, men der er alt det, du skal bruge ude på toilettet, og der er også alt det, du skal bruge i køkkenet. Lige over for køkkenet der er der så sædegruppe, og sædegruppen ja, der er som sagt plads til 4 personer. Det er 2 små børn, kan der godt sidde over på den ene side, eller en voksen, og så kan der også sidde 2 her i førerkabinen. Og stolene her i førerkabinen, ja, de kan så dreje, så de bliver den her integrerede del af hele stuen. Bordet det er meget fleksibelt, så det kan rykkes frem og tilbage, så man kan sætte bordet lige præcis der, hvor man gerne vil have det. Det vil være lidt ude i rummet, når man kommer frem, men til gengæld så kan man køre det ind, når man kører, så at man let kan komme fra selve bodelen ind i førerhuset. Taget autocamperens størrelse i betragtning, så jeg har rigtig fint med opbevaringsplads. Måske ikke så meget inde i selve autocamperen, men til gengæld, så kan du, hvis du pakker garagen rigtig godt, så kan du sagtens få plads til alt dit udstyr. Autocamperen her den er udstyret med en Sky TI-pakke, som betyder, at den har en lang række ekstra udstyr. Det er blandt andet, at der er ekstra tagluer, og det er altså en rigtig god ting, når nu autocamperen er lidt kompakt. Ja, så er det altså rigtig rart at have de her tagluer, der gør, at der kommer mere lys ind i autocamperen. Så er der også vindue i døren her, der er kofanger, og der er myggenetstør, der er noget ekstra betræk, der er puder og nogle plader, der følger med og alt muligt andet. Det er altså en lang liste af udstyr, som man får med, og det skal man selvfølgelig overveje, når man sidder og handler autocamperen, om man vil have de her ting med. Så er det tit den billigste måde at få det her ekstra udstyr med på. Det helt store plus ved den her autocamper, det er helt klart efter min mening størrelsen. Fordi den er lille, så kan du også tage den med overalt. Hvis du ikke har prøvet at køre med autocamper før, så kan det måske godt virke sådan lidt stort og skal op i sådan en lidt større bil. Men i virkeligheden så er det bare en større personbil. Og efter ganske kort tid, så vender du dig simpelthen til at køre med den her bil. Det er meget lettere, end man tror. Og som sagt, øvelse gør mester, så det er bare om at kaste sig ud i det og så tage det stille og roligt. Lige præcis den her autocamper har den kæmpe store fordel, at den ikke er særlig stor. Der er nogle autocamper, der skal du virkelig holde øje med grene og skilte og hvad du nu ellers kører omkring. Og det skal du selvfølgelig også lidt med den her, men ikke i samme grad som med de rigtig store autocamper. Og nu hernede i Harzen, der er vejene de fleste steder rigtig fine, men der er også nogle steder, hvor der er ganske smalle veje. Og det er jo der, man godt kan føle, at man egentlig kører med en stor bil. Men den er ikke ret meget bredere end en personbil. Den er bare højere, men det gør ikke noget. Så det er altså meget, meget let at køre med autocamper. Og så vil jeg sige, den kæmpe store fordel, der også er lige præcis med den her størrelse autocamper, det er, at når du skal parkere og ellers sådan manøvrere andre steder inde i byerne og sådan noget, ja, så er det altså bare en kæmpe fordel, at den ikke er større, end den her den er. Og der er altså ikke noget, jeg mangler ikke noget i beboelsesdelen. Så det giver en enorm frihed at køre med en lille autocamper. Den kan du virkelig tage med dig overalt. Hvis du godt kan lide at køre i bjerge, eller som hernede i Harzen, hvor der også begynder at blive en lille smule kuperet, så er det selvfølgelig rart, at der ligger noget godt under motorhjelmen, fordi det giver også en ro, når man sidder og kører, at man ved, at der er motorkraft nok. Og det er der i hvert fald i den her bil. Så alt er godt.